Der har rendt rundt. Det er primært regionens golfudvalg og landsudvalget i DRI, der har lavet baner og sat det hele op i går og her til morgen. Og så vil vi sige tak til KFUM Herning for at lave mad og forplejning og sørge for samarbejdet hele vejen til, at vi står her i dag. Der er en ændring i dagsplanen. Det er, at vi har besluttet at spille 4 runder her til formiddagen. Det vil sige, at frokosten er skubbet lidt. Så 1:15 kan I forvente, at der vil være frokost. Så 4 runder bliver afviklet her til formiddagen. Ellers så har vi en talerække. Nogen, der gerne vil byde jer velkommen. Og den første, vi gerne vil se heroppe, det er Anders, som er formand for Region Midtjyllands golfudvalg. Hvor er Anders? Ja, det er for mig en glæde, at jeg på vegne af golfudvalget i Region Midtjylland kan byde velkommen til DM i Herning. Vi har glædet os længe til at vise jer rammerne for, at vi kunne få et godt og fornøjeligt DM, hvor vi har golfen i centrum. Og i centrum, det vil jo sige, at nu er vi kommet ind til byen, hvor vi har alle de andre idrætter lige rundt omkring os, så vi kan føle os som en del af DM-ugen den her gang. Så skal jeg lige beklage, at det kneb lidt med kaffen her til morgen. Der skete det, at vi i onsdags, da vi kom til møde heroppe, så var der ingen kantinebestyrer, som vi har ellers lavet aftale med. Så KFUM, de har været ude og finde en masse frivillige, der har stillet op. Så de gør deres bedste for, at vi skal nok få til at lykkes. Velkommen til Herning. Velkommen til DM-ugen, hvor vi kårer en lang række danske mestre og uddeler en masse medaljer. I dag der skal vi have fundet Danmarks bedste til golf. Og det er jo stadig en ret ny sport, i hvert fald hvis man sammenligner med mange af de andre idrætsgrene, som afvikler deres Danmarksmesterskaber her i Herning i disse dage. Men golf er blevet rigtig populært, og det kan jeg godt forstå, for det ser både udfordrende og sjovt ud. Uanset om man spiller som hold eller individuelt, som vi gør her i dag. Jeg har aldrig selv prøvet det, men jeg bliver jo helt klart nysgerrig efter at prøve golf også. Det er 3. gang, at golf er en del af DM-ugen, og jeg synes, det er rigtig dejligt, at der er så mange idrætsgrene repræsenteret. Og måske også dem, som man ikke lige ser så tit på tv. Det giver nemlig en ekstra dimension til dagene her i Herning, som vi som tilskuere kan blive præsenteret for. Nogle ting, som vi ikke kender så godt i forvejen, men som vi så får lyst til at prøve efterfølgende. Jeg håber, at alle deltagerne og de mange frivillige dommere får nogle gode oplevelser her i byen. Hele byen summer jo i de her dage, og vi skal uddele 140 medaljesæt i 41 forskellige idrætsgrene. Vi er vant til at have mange gæster i Herning, og der plejer at være rigtig god opbakning og god stemning overalt i byen, når vi er værter for store arrangementer. Og der er nogen, der siger, at vi er ret gode til at lave folkefest også. Det håber jeg også, I kommer til at mærke, mens I er her. Der vil i hvert fald være rigtig mange, der er rigtig mange at kigge på, og jeg håber, at I vil benytte jer af muligheden, når I er færdige med jeres egen konkurrence, til at komme rundt og se på alle de mange andre idrætsgrene og de oplevelser, der er her i byen.
Og så håber jeg alt i alt, at det bliver en rigtig god dag for jer, og jeg håber, at vejret det holder tørt. Det starter godt, og det skulle blive varmere i løbet af dagen, og så håber jeg også, at kaffen kommer. Velkommen alle sammen. Golf er jo Danmarks hyggeligste idræt, og sådan skal det også være her til DM. En golfdag skal være en god dag, og jeg er sikker på, at i eftermiddag, når vi har fundet vinderne i de 2 rækker, så har I i hvert fald haft en god dag. Men hvad med os andre, som havner længere nede? 10. pladsen, 20. 30. pladsen, eller 60. 20. pladsen, og den sidste, den smagte jeg sidste år i Skalborg. Jeg havde ellers en skøn start med et par toer i første runde, og så kom jeg til et hul på en lille skråning, en lille uskyldig skråning, og jeg kæmpede med den fordømte kugle. Men ville den i? Nej, det ville den ikke. Og I kan sikkert regne ud, hvad det endte med. Ja, ganske rigtigt, en 10'er. Så efter første runde en 60. 20. plads, og så kæmpede jeg som en gal resten af dagen, og jeg tror, jeg endte som nummer 57. Men min pointe er, at selvom det går skidt resultatmæssigt, så skal man som golfspiller have en god og hyggelig dag. Så det håber jeg sandelig, I får alle sammen. Rigtig god fornøjelse.